Jeg er en tryllenørd. Jeg skal simpelthen pløje mig igennem en mark af unge, friske, dukfriske tricks. Alt, hvad der har en puls, fuck it, jeg tryller med det. Så står I oppe på hinanden, de små bitches, mand! Og kaninen her skal ned i boksen her, og så er nu er I hils på Linus, nu skal I møde Bjarne! Se, nu sker der noget! Prøv at forestille jer, I er ved at drukne og blive reddet af den her! Tillykke med noget fuld 30, Tom! Så jeg tror ikke bare, at det går durk i boksen. Jeg tror, de regner med så meget lækkert.